Velkommen til Lokalhistorisk TV i anledning af Hirtshals 100 års byjubilæum. Hele året 2019 fejres 100 års jubilæet i Hirtshals med et væld af aktiviteter, arrangementer, fester og events. Alt sammen under sloganet Hirtshals by og havn i naturens favn. Vi har udvalgt en hel del lokalhistoriske film og vil bringe dem her på kanalen i 2019. En film hver søndag kl. 19.00 og med genudsendelse den følgende tirsdag kl. 19.00. Hver gang mellem 30 og 60 minutter. Udover de lokalhistoriske film vil vi krydre jubilæumsåret med optagelser fra Hirtshalsrevyen, og vi vil præsentere de seneste 7 Hirtshalsrevyer, da revyen jo minder os om alt det, der blev talt om i Hirtshals og omegn det pågældende år. Så det er jo også en form for lokalhistorie. Da Hirtshalsrevyen opføres hvert andet år, har vi i perioden 2005-2017 som nævnt 7 revyer, alle bestående af 2 dele, og det er Hirtshals Amatørteaterforening, der står bag opførelsen af Hirtshalsrevyen. Dagens film var en lille times tid. Det er anden del af Hirtshalsrevyen fra 2013. På de skrå brædder, der skal vi se Yvonne Hansen, Jan Ditlev Andersen, Louise Christensen, Martin Poulsen Nielsen, Randi Kjærsgaard og Jesper Andersen. Musikken leveres af kapelmester Anders Holm, og instruktion og koreografi er lagt i hænderne på Dorte Mørk. Det er Henning Hat Jensen og Per Gunnar Christensen, der har filmet, og Per Gunnar Christensen har redigeret. Vi stiller nu om til Hotel Hirtshals og Hirtshalsrevyen 2013. God fornøjelse. Matador! Jeg er nu sådan, så
som nummer 48. Hvad var det? Olympiaden i London 2012. Er Frustbrus E? Hvad lover du egentlig, jo? Lover, det er lidt af et stort ord. Men hvad får du at spise? Sidste gang, det var med hjemmehjælperen to dosser af bevidst svinegryde. Det var i 2011. Jeg er direkte hjemme væk i et års tid. Da jeg så blev sultet hjem, så var selve dosseren. Og det var en af de bedste år. Sidenhen, da jeg spiste min kvapu, min dyn og halvdelen af madrassen. Ej, det er godt. Når man ikke kan bevæge sig, så er man tit fristet til at tage noget nemt. Lad skubben, hun grummer. Så vil jeg bede hende rykke min stol ud i entréen. Hvorfor det? Fordi kokosmåtten, det ser så lækker ud. For øvrigt, kan du frigøre det der med pilleren? Nej, det er let. Jeg var heller jo op til 2 år på jægården. Det er mig ikke nogen piller. Ja, efter et års tid, så mister de jo farven. Så ser de jo ens ud. Jeg får nemheds skyld, så tog jeg dem roligt sammen, så snart hun er grund. Så når rundt i mit glas heller ind og får dum. Men det er godt nok en ordentlig pille at sluge. 7.200 på jægård. Men hvad fanden så er mig, der med det, ikke det er? Jamen nu er der børn. Hvorfor kommer de selv ind og hjælper dig med at have det? Det gør jeg da også. Her jeg har faktisk lige nu. Jeg har faktisk været her siden et år 2010. Jeg har ikke sovet sig ind ordentligt for, da jeg kom i. Og så hang jeg fast i et enormt spindelvæv. Det tog korsik op i 2 uger og tog løb over ham. Nej, det er en møde hjælp med hår sin bøds. Og efter alt det, vi har gjort for dem. Men i det mindste, så lødte jeg have den mere. Jamen nu godeste, var der en, der savnede ham? Jo, min sviger datter. Hun kommer lidt efter ham. Jeg har rådt om tårer. Og Frustbrus, bort sit for hjemmehjælpen. Hvem er så det sidste med i store sit? Der kom på fra Jehovas vidner. Det var en gang i 90'erne. Det er gang, det så der lige sådan nu her. Der er intet, der kan holde de Jehova ude for døren. Ja, det kan være, de er her nu. Måske så har Korsjækoppi også et tår af dem. Nej, de nægter ellers give blod, de der Jehova. Men det kan være, at de giver til nogen, der har kors på røgen. Nej, det er lidt at blive gammel. Jo, Esther, det er næsten. Har ligget på bænken, siden sidste gang hjemmehjælperen var der. Ja, det er nu værd lort. Sæt på Caesar, nu er jeg død. Hvis hun ikke kommer i år, så ligger hun under loftet inden jul. Du har så indspist åren den 3 familiebilleder, og i løslump i lang tid, så jeg skal ind så tit. Og heldigvis så ser jeg sådan, at der ryger 9 hjalte jern bosebind, og så ud over skoen. Ja, så det går an. Ja, det er utroligt, hvad sådan en rygetæp, det kan suge. Ja, hun er det, der også hellere have skidt direkte i sagen. Men hjemmehjælperen, hun har jo kun 30 sekunder tilbage til en. Så fik jeg valget mellem enten at få tørt mit røv, eller få børstet mit tæer. Jeg er bange for, at jeg var forkert. Jamen, det er da også rart at have nogle friske, rene tæger. Nej, tægerne de falder alligevel op. Så er du også til siden. Men skorperne er jo røven, de ser dig nu. Hellige Guds moder, det ringer på døren. Nu kommer hun. Nu kommer hun. Jamen, kom i. Kom endelig i. Er hjemmehjælpen? Jeg ved det. Jeg kan se noget, hvor døren er post. Vent, der er noget, der bevæger sig.
Er der nogen, der vil give et bidrag til de nødlidende i Afrika? Peter Tandef har begyndt at præsentere vejret på TV2. Skal vi for alt Meteorologisk Institut fremover fremføre vejrudsigten på en festligere og mere ungdommelig måde, nemlig syngende. Nå, så er du gået i gang, hva'? Ja, det går altså ikke. Jeg tror altså, jeg tæller for i stedet for. 7, 9, 13, 11. Vær i vest og skyde i øst. Kuglen i Bindslev vil uden trøst. Som jeg siger, jeg tror det bliver godt. Vær i vest, Sysselære. Kuglen
siger. Jeg tror, det bliver ret værd i vendsyssel her, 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 her. Bankret og i sidste med ikke vendt vedfaldende genstande. Jeg er egentlig meget godt tilfreds med de forsikringer, jeg har. Jeg kan se her i mine papirer, at du er forsikret hos alt i alt. Men hos totalforsikring kan vi give dig nøjagtigt de samme ydelser, samme garantier, men til 50% lavere præmie. Og hunden, den er gratis. Der er bonus om, der er hav, som man siger. Vil du være i vores skæft, sæt mig til tasterne, hva'? Det er en grim vort, du har der på næsen, Michael. Nej, længere ned! Jeg er ikke helt med. Jeg kender en, der kan fjerne den sort. Nu synes jeg faktisk også, du har en rigtig dårlig ånd. Det skulle du faktisk få noget gjort ved. Altså, Yvonne! Jeg kan godt lide sådan en lille spirvip og lurendrejer. Ved du hvad, Yvonne? Ved du hvad? Nu skal du være her. Du er sådan til at handle med, kan jeg mærke, og du har rigtig god humor, men skulle ikke tilbage komme til tasterne, var. Skal jeg stå til her? Og nu var Yvonne! Din bil holder ulovligt parkeret. Hvad er det, bil? Ja, med to hjul op på fortovet, og så med snuden i kørselsretning. Ved du, hvad det koster? Nej, det er med ham trætbuskeren, der smutter rundt omkring den med en blok i hånden og piller ved din vinduesvisker. Og han giver færdig med 50%. Hvad gør du? Giver 50%. Jeg er ikke med. Har du en kæreste? Ja, men hvorfor? Har hun en gussitask? Nej, men hun har jo altid ønsket sig en mand. Jeg har to. Den ene, den er næsten ægte. Den kan du få for en tusser, det er under halv prisen. Så hun bliver fandme glad. Ja, det er godt nok billigt, mand. Ja, og så er det så også min moster snusemalle til 12 personer med det hele skylleskål og sovseskål. Det kan du få for 15 ud af dansk, ellers så ryger jeg på lavis.com. Ja, tak, mand. Og så er der lige noget for dig. Sex and the City på DVD, 200 kroner. Hvad med krydstogt? Ja, hvad mener du med krydstogt? Giv mindst, du kan rige den her til jul. Er han 10. To personer i 7.000 kroner. Hvis du er hurtig, så kan du få det for det her 3-5. Ja, men man skal... Hold ud! Ja, så bare en halv. Det har du nu! Labrador, chef og blanding 13 uger, stuer, ren og glå ved bøn.
Og så er der også lige rodekassen. Lader man store 20 leksikoner og verdensatlassen. En FDF-skjort. En blåfløj. 500 reklamekuglepinde. Og så, hvad hedder det, et måleri med Claude Monet. Du ved det med ågekanderen. Ved du hvad, Affleck, ved du, for 50 kroner. Men mener du, det er en god handel? Bestemt! Det bliver 7.600 kroner! Henter du sild? Jeg kan vel låne mine fætter sandemarked. Ja, og penge, det får jeg selvfølgelig i morgen. Spar nord, du ved, leve i Bærensen. Konto 00 47 25 65. Ved du hvad, Mikael? Tak, fordi du lige havde 2 minutter. Og fortsat god dag!
bag, Brunor. Ja, vi er bag. Jeg tøs, vi sådan er kommet til at trænge til en skuffekage. Ja, det er der jo ingen, der er jo er længere. Men altså, det er sådan en stuk kage i ovnskuffen. I er da i der plåder, der er dybere end noget i hagen. Det bedste er, hvis man laver det pui til pui. Og så bliver det bare vi år stå. Pui til pui. Ja, det er der jo heller ingen, der er jo er længere. Ja, det er det samme med træskuhæl, pindsvinekage, kringelkage med remons. Ja, sig det jo, Basia. Det forsvinder. Det er søg. Ja, nu er det jo en kager, som sådan, der forsvinder. Altså med mindre mere. Nej, det er jo alle de der gode udtryk. De glider ud. Sprogligt, der betragter man snart Cecil som omvandrende frilandsmuseum. Jamen, tag nu skuffekagen. På rigsdansk, der er jo lige herinde. Skuffekage. Ja, det er jo helt det samme. Det er i hvert fald ind i kage, man sådan vil forvente sig det helt store. Og det er søgt. Især for skuffekage. Nej, det er altså som om rigsdansk ind alle 10 rækker. Tag nu træls. Det kan oversættes med kedeligt, hårdt eller dumt. Det er bare træls. Et træls mere. Et træls arbejde. I træls mag. Og så er man lige nøjagtig, hvordan det er. Jamen det er det samme med vred, gal eller rasende. Ja, det er jo altså ingenting i mor, hvad er den lyme så ud? Lad mig også lige pointere, at det at være skødesløs, inden er det samme som at være skødesløs. Rent grammatisk, så vil jeg sige, at vendelbomål er møøkonomisk. Det der med endelser, det bruger vi ind sådan i det stykke sten. Jamen, tag nu en fod. Jeg stavrer. F-O-D siger fu. F-Ø-D-D-E-R siger fær. F-Ø-D-D-E-R-M-E siger fæl. Fu, fær, fæl. Sådan er det. Jamen, sig where kan vi græde, boy. På rigsdansk, der har vi noget, der her i snestormen. På vendelbomål starter vi ved rejfer. Det kan så udvikle sig til himmelbetændt rejfer. Og hvis det øverligt har til, så bliver det til himmelbetændt øverkost rejfer. Og det er træls. Hvad sker? Det er jo noget, man kan forvente sig ham med de fønsker, at han skulle kunne fære rundt i. Er det nu helst i Sjøvje? Yeah. Ja, det er jo egentlig også lidt sjovt. For på vendelbomål, der er jo med alle tider, man snakker om i mag eller i kun. Hvis det er jæ, er det i mag, og jan, er det i kun. Og jæt kan være buddel. Og nu er vi kønsopdelen. Så er med, at i pong kun kan være i mag. Så kan jeg være i nær i pong. I jølpong. Eller i mopong. Men kun bag mig. Ligesom en kæs, hun kunne være kremæs. Så kan hun være i stukæs. I brækæs. Eller i dukæs. Men det er du nødt til at tjekke for, hvad er. Hvad slags kæs hun er. Ja. Nå, må den også der kage i dag, vi var ret sammen. Ja, unge i dag, vil også være varm. Så må jeg nok hellere sige ældre for det her skuffkage bag, så længe du er fat til kaffe. Lad mig se, hvem bliver vi? Jæ og Jan og Mæl og Hul og Svend Longpong og i stue Svækker så i kuglen og deres lille knæk, der har buet færre i gips ved det at have blivet rendt 9 år i vunni og faldt i grå.
træls. Så siger vi endnu en gang velkommen til endnu et afsnit af TV2 Nords store populære serie Genbrugspladsen med Kai og alle de andre. Og Kai, hvor er mon alle de andre henne? Jamen, det kan jo være, at de er hjemme. Eller måske er der nogen, der er på arbejde. Det kan også være, at der er nogen, der er ude og hale. Ja, altså, kæske også, er der nogen, der er på sygehuset? Eller måske er der nogen, der er på vej ned til kiosken efter en avis og 20 cc. Det kan også være, at der er nogen, der er utale. Det er virkelig, virkelig spændende tanke, du gør det her, Kai. Jamen, man kan jo tydeligt mærke, at en mand som dig har jo mange års erfaring inden for faget. Men det kunne jo være fint, hvis der kom nogen.
Jeg kunne vi have spurgt dem, hvorfor de kom. Ja. Vi kunne jo prøve at gå over til rocker og fliser. Ja, det er lige der bag ved jern og metal. Derovre? Ja, ja. Tror du, er du derovre, Kaj? Nej. Men der er mere læg. Kaj, hvorfor tror du egentlig, folk kommer her og smider deres ting væk? Jamen, det gør de jo så heller ind. Jamen ellers, når de kommer her, hvorfor tror du så, de kommer her og smider deres ting væk? Ja, det kan jo være fordi, at de inden skal bruge mere. Ja, det kan jo så også være fordi, at der er noget, der er gået i stykker. Og så skal de inden bruge mere. Har du så en sjov historie om nogen, der kom her og smed deres ting væk? Nej. Jeg er faktisk begyndt at døve med sådan i nekro. Nej. Jamen spændende, Kaj. Lad os se, kan du have os? Jamen, du kan nok sige, fordi at da jeg blev sådan helt sundt, og så er det ved at skære sig lige i kjøt der, ja, det kommer så at stå og sove sådan et par timer i det samme røbhyt. Det der Kaj, det ligner skyldedrags til her. Må jeg lige have lov til at kigge? Ja, ja, værsgo. Kaj, det var nok ikke jeg, der var troen på nok i. Hvad gør vi nu, Kaj? Jamen, skal vi til lægen her? Er det ok? Nej, prøv den bare lige, at smide over i småt brandbad, så... så er der også sket en ord i dag. Det var bare det. Jeg er faktisk også begyndt at løbe med sådan noget forhus for snævret. Nej, nej, jeg er ved at blive fyldt op over i småt brandbarn derovre. Så... Kaj, hvorfor tror du så, det hedder en genbrugsplads? Det er jo nok fordi, at det har været brugt til noget ordentligt fun. Ja, så siger vi tak for i dag. Og men nu er vi her med endnu flere spændende historier her fra genbrugspladsen med Kaj og alle de andre. Grænserne og indvandrerne. Og så bliver det hele bare bumpet tilbage igen af den røde regering. Ja, nu vælter det ind i Danmark igen. Godt, det ikke er vores problem mere. Viva España! Ja, for pokker da. Gad vide, om der er caféer nok derhjemme, når alle de muhammedanere skal sidde og hænge hele livet og drikke mælk 5 gange om dagen. Brokker sig over den danske gæstfrihed og planlægger bombeattentater. Og konerne, de sidder bare derhjemme og glor på arabisk terror-tv fra morgen til aften. Ja, hvis de da ellers kan se noget gennem det villatelt, de render rundt i. De skulle så mænd sendes ud og møde nogle rigtige danskere. Ja, de skulle lære det danske sprog, og de skulle have et arbejde eller en uddannelse. Men de gider jo kun at sælge pizzaer eller sorte grøntsager. Hvor mange pizzaer og tomater tror de lige, der er brug for? Hvad? Nej. Og nu håber jeg da ikke også, at de dropper kravene om de 100 point, hvis man vil være dansk statsborger. For det bliver der sgu ikke mange, der får. Nej, det skulle som en knibe for en del jyder og fynboer.
igen tilbage til Etien for at besøge familien eller hente sig en svigersøn eller hvad ved jeg. Det er da helt urimeligt. Tænk så at tage tilbage til et land, man er flygtet fra. Ja, hvor er vi så henne? Har du nogensinde tænkt på at flytte hjem igen? Hjem? Ja, er du gal? Hvad så med solen og varmen og købekraften? Har du helt glemt vores motto? Det tegner lyst med sorte penge! Skånse, du dejlig danser hjem. Åh ja, du er manden. I der faldet godt til, ikke? Ja, flot hus og direktør Bang Olsen som nabo til den ene side, og advokat Prangård til den anden, ja, fredeligt kvarter. Ikke en spanioler inden for en radius af 5 kilometer. Ja, altså lige bortset fra ham, der renser swimmingpoolen. Ja. Oh, ja, vi sover længe og mødes i Bridget Golf og gin og tonic. Hvad skulle vi hjem efter? Ja, det siger jeg også. Nå, det var dejligt. Tjener hun? Halløj, 2 gin og tonic. Hey, du der, gin og tonic. Du, det er utroligt, hva'? Man kommer her hver eneste dag, og alligevel lærer tungten ikke de mest almindelige danske ord. Næh, du, det er langt fra en tilværelse uden problemer, vi har valgt os, søde. Men Spanien, det er dog stadig at foretrække frem for gamle Muhammed Danmark. Ja. Ja. Dejligt, der var taxaen. Ja, jeg skulle jo nødig komme for sent i lufthavnen. Lufthavnen? Jamen, hvor skal du hen? Knyster, du ved. På begge fødder. Enorme knyster. Ja, du, hvis jeg ikke skræver, så lyder det som kastanjetter, når jeg går. Og det er jo ikke lige noget, man tager overladet til den lokale andalusiske stenhugger. Vel? Nej, så jeg skal hjemopereres. Jeg er nemlig stadig medlem af Danmark. Knyster? Får man ikke det af at gå i for små sko? Sikker søde, men har vi ikke også altid gjort det? Gider du tage noget rugbrød med tilbage? Ja, velkommen til Fjordkat. Dagporten er åben, jeg tror, at 8 er klar. Kom bare, ja. Tak. Ja, velkommen til Superspeed her. Vi er provianteret, og dagporten er åben. Velkommen til Fjordline. Bilen må gerne køre en bo. Kom bare, du. Velkommen til Kolderline. Bilen må gerne begynde at trille ombord. Kom bare, du. Thank you.
Ise profilbillede. Helmut havde kommet på Facebook. Nu tager du kameraet, Kolde, og så knipser du billeder med. Fand med den anden idé i øjetrøjet er fuldt op med kødsovs og bussemager. Folk, de skal se mig, som jeg virkelig er. Ja, ja, tror du nu, det er en god idé, Helmut. Og så fik jeg en ren skjold på. Det er sjovt med mig, folk. De bliver sådan lidt tørre i toppen af ålderen. Men det er fordi, at hårvæksten det ikke stopper. Det bliver bare sådan ligesom omklikkeret sådan lidt til næsen og så ører. Og Helmut, han har stadigvæk hans hårvækst så rigeligt endda. Bare sådan lidt anderledes omorganiseret. Så ser han her tosken den anden dag. Undersøgelser viser, at mænd med vigende hårgrænse er møde bier elsker. Så var jeg fandme nødt til at svare. Så må vi håbe, at du snart bliver helt skaldet. Og så var halvud. Helmut, han har sådan mere, det er sådan helt vild entusiastisk. Så da han så har færdig med at fjerne horen fra visten og så fra øren, så vil han da lige ordentligt på kildelinjen. Her snakker vi altså ikke om en mag med hår, men med pels. Nu lærer vi lige en med sådan nogle voksskrimler. Men Helmut havde aldrig røget vild, så han fag sådan nogle dobbeltknæppende guldknæppende. Au, for helvede! Så ud fra badeværelset. Jamen, hvad laver du, Helmut? Jamen, jeg vil jo bare lige jobbe en smule smålækker, men nu kan du fandme ikke forlove det op. Er hænder en knibtang, så skal jeg sgu nok for det her. Jamen, du må være for sent, forstår han. Ja, ja, selvfølgelig, Helmut. Helmut er med, vi er jo jule rigtig mange år. Han er livet, så kommer væk. Hver jævneste gang, han kommer galt af sted, hvor højt han egentlig kan skrige. Det ser sgu ikke for godt ud, Helmut. Jeg tror, der er røvebitte hul i mølkose. Hvor fanden er hun hen ad tapen nu, han råbte han sådan. Stå stille for fanden, det ser op i pallen af torte. Det var så det øjenbryn. Der stod min hjertens udkorn med en 5 cm bred wee motorvej op gennem lysken med et øjenbryn. Der går uger inden der er onsdag igen. Ja, du fælder nok på noget, Helmut. Og det gjorde han. Nu ser han så på Facebook. Nybarberen. Rent hvidt skjort med slips. Og med det forsvundne øjenbryn kan op med en sort kys. Jeg tror, der er hjemme galt med den Facebook-side. Nu har jeg sgu sendt så mange venneanmodninger ud, men han har fået noget tilbage. Ja, jeg er helt sikker hjemme til en galt med den Facebook-side, Helmut. Jeg må ud og have fået noget lappegrej. Vi skal lige have fikset den mølpose, så der kan blive rustet igen. Hey, hey!
det ved at være slut. Ja, det gik da egentlig meget godt. Ja, ja. Altså, jeg hørte op til flere, der grinede. Ja, der virker til at være en god stemning. Ja, der var der ikke nogen, der gik. Jamen altså, jeg synes, det virker som om folk de morer sig. Ja! Synes jeg ærligt talt, det hele var så grimt og slemt. Selvom der nu er grønne hukker noget, vi har glemt. Men nu går vi så ud og smider af og smider tøj. Gå nu nat, gå lige hjem, selvom det føles grønt. Sænker sig pulsen, velsignet af